om at synge en enkelt sang om frihed. Syng den højt, så alle kan forstå. Folk, hvor end I bor, syng nu med i kor. Vi må have fred, hvis verden skal bestå. Welcome, welcome. Isn't your wife with you? Yes. Yeah, she is here. She's not here. Here. Right now, she's at the hotel in bed with a criminal Roman. Det var i går. Du og jeg var knap nok 20 år. Det var de to, der mødte hinanden i A til Z i Hjørring. Så siger den ene, jeg kan ikke finde min kone. Jeg kan heller ikke finde min, siger den anden. Hvordan ser din ud? Ja, hun er stor røv, store bryster og lyshår. Hvad med din? Ske med det, vi lærer efter din. Jeg er beatrock-sanger, og min stemme fanger mig en masse skønne piger. Jeg synger om elskov og tjener passion. En 4-5.000 spil. Ja, den var måske lige lidt for viderekommende, men...